Vi skal nu høre fire almindeligvis ualmindeligt almindelige danskers almindeligheder om ualmindeligt almindelige almene forhold i Danmark. Jeg er snart godt træt af alle de perverterede homoseksuelle, som nu oven i købet har fået lov til at gifte sig med hinanden, bare fordi de godt kan lide hinanden. Der kan der kun være noget galt med dem oveni. Hvorfor kan vi normale mennesker ikke få de samme rettigheder? For eksempel så har jeg en pudelhund, der hedder Pudder, og som der altid slikker mig, når jeg kommer hjem. Men vi kan da ikke sådan uden videre blive gift. Så jeg synes ærligt talt, at vi hundeelskere skulle have nogle flere rettigheder. Jeg synes sørme, det er fint, at Lisbeth Dahl i lørdags lavede et program uden holdninger, som hun selv sagde, det var. Hun er en dejlig pige, der også kan grine af sig selv, og ham den lille søde Claus Ryskær, der sidder der og griner af alting. Der er ikke noget så sundt som en god latter, og det er noget, vi danskere er kendte for. Så lad os få lov at se nogle flere folk i fjernsynet uden holdninger, der griner højt. Jeg vil give hende, der sagde noget før, ret, at vi danskere er meget, meget glade. Der skal ikke meget til, før en dansker revner af grin, fordi vi tænker så positivt, og der kunne indvandrerne lære noget. For eksempel skulle de slet ikke have lov til at komme ind i landet, før de forstår vores vittigheder. Man kan så forestille sig, at man sætter nogle sjove toller op ved grænsen, der fortæller vittigheder, og så sende dem tilbage, som ikke grinede, hvor de kom fra. Jeg er af den opfattelse, en skønt, det er upopulært blandt mine meningsfæller, at man skal gå ind for fartgrænserne. Nu er jeg selv noget af en fartdjævel med masser af benzin i blodet, og vi er mange, der har svært ved at styre vores fanden i voldske temperament, og er ret. Og der hjælper fartgrænserne os til at undgå disse spidsbelastninger, hvorunder man indhyldes i blodtåger, og derved nemt kaster sig ud i en sand fartrus, som ingen magter, mægter og tøjle.